Hej, og velkommen til vores Ultimate Team-serie. Nu er det så World Cup, vi vil lave i dag. Det er... jeg trykker lige på noget forkert. Jeg vil lave... vi tager Spanien som vores hold, og serien er egentlig så enkelt, at vi åbner bare 5K-pakker for alle de penge, vi tjener og sådan noget. Og så vil vi måske sælge vores hold, og så stoppe den anden Ultimate Team-serie, selvom jeg ved godt, at vi kun har uploadet 4 episoder, men hvis I skriver lige i kommentaren, om I helst vil have VM eller begge dele. Der kommer måske, når vi får 50 subscribers, det lyder ikke til at være så meget, men det er meget for os. Så kommer der en Road to Glory. Vi siger ikke mere, men sådan er det bare. Og vi vil få vores startpakke. Og her får vi så vores startpakke. Og hvem får vi? Vi får... Ja, det kunne du ikke se. Der er vores hold. Ikke noget indtil videre i hvert fald. Ramos. Han er god. Hernandez. Yaya Touré! Nej! Vi har lige fået Yaya Touré. Fuck. Okay. Og det her, det er så det hold, vi har fået lavet. Vi ved ikke helt. Vi satser i hvert fald på lidt sydamerikansk. Vi satser på et sydamerikansk, hvor vi kan få Yaya Touré ind i. Og vi fik også Koscielny, som er en virkelig, virkelig god centralbak, og Alderweireld, tror jeg han hedder. Han vil spille godt på centralbak. Og så fik vi Mirallas, mega god højre kant. Og Ramos og Hernandez, jeg har prøvet Ramos, men jeg har ikke prøvet Hernandez. Ramos synes jeg er god, og Bastian siger Hernandez er god, så jeg satser på. Jeg tror på ham. Jeg tror også på Mads. Og her tror jeg så, vi går ind i en online kamp. Hvem møder vi? Vi møder en, der støtter England. Og hedder Bristol Boys. Det skal nok blive en sjov kamp. Sådan der. Og nogle gode spillere. 78 point. Den er bedre end os, og så 2 mere i holdet. Kom nu. Og han har en afrikansk træner. Pirlo og Cesc Fabregas og Casillas. Jeg ved ikke, om de forsvarer der, de er gode, men jeg tror, det bliver en svær kamp med Pirlo og Cesc Fabregas. Og jeg tror, at Lennon, han har ude på højre kanten. Jeg ved det ikke. Og her får han bolden på feltkanten. Han skyder, og den bliver rettet godt af. Og her får han hjørne. Og den bliver rettet af. Og her løber Ramos, som så mister bolden. Og generober den. Mister den. Her kan så være, at få en chance i den anden, men med Yaya Touré. Han mister også bolden. Lort. Her laver han en god stikning, og med redder også gode keeper. Han lægger den ind og igen, det er godt, og den bliver rettet af. Godt målspil. Her kan vi måske få en chance. Men det gør vi ikke. Og han lavede sig mega ned om side. Det var så god mulighed. Og her driver han så ned i kanten. Lægger den ind over, og den redder målmanden. Og her laver vi en stikning ned. Er det straffe? Kæft, mand. Det bliver en dårlig kamp. Sindssygt dommer, mand. Hjemmebane dommer. Altså selvom vi er på vores hjemmebane, men altså... Nej, det er ikke. Vi spiller i Brasilien. Ikke, det kan det godt lige meget. Ikke og.
Det var der på et selvmål lige der. Og han fik lige hjørnet der. Og her dribler ned ad siden, og lægger ind over, og Casillas mål, han så score på. Og her får han, eller dribler ned i kanten, lægger ind over, og skyder lige på målmanden. Og vi laver 2 kampe per episode. Her skruer altså til 1-0. Med hvem? Lige til altså. Jeg kan fandme også lige meget. Pisse også. Som sagt, vi lavede 2 kampe per episode, og vi ved ikke helt, om vi laver sådan en Road to Glory med VM. Det ser vi lige til. Nej, vi tror det ikke. Men giv et subscribe. Hold kæft, det er et lækkert mål. Ja, skruede vi så. Hvad var det? Edu? Ja, det var dig, kan vi så sige. Det var dig. Det var dig, Edu? Det var Edu. Kæft, klasse. I får lige lov til at se. Casillas har Nyd det her bare igen. ingen. Nyd det igen. Nyd det der. Bare læn Casillas jer har tilbage og bare nyd det der. ingen. Og hent noget popcorn. Og hvis I synes, I gør noget forkert, så skriv det i kommentaren. Nej! Og her skruer han så. med Petrik. Og her får han så hjørnet. Og der står en mand i vejen. Og vi får bolden væk. Hold kæft. Og han får indkast. Og hvis I synes, der er noget, vi går forkert, så skriv det i kommentaren. Hvis jeg ikke har sagt det, kan jeg ikke lige huske. Og ja. Ikke så meget mere og. Jo, og måske får vi chance. Hernandez. Jeg sagde, han var god. Laver vi det kølle i mar her, ikke? 2, lo. Og her får han så en chance. Kæft, det bliver taklet godt af. Koslini. Pirlo. Pirlo. Dødfjæs. Der er mod. Her er, eller pause er 2-2. Det, vi burde være foran, men så log i mål, han har fået. Og her dribler vi ned med mesterbolden. Han får måske en lille kontra. Vi slagter ham godt. Og så kan vi måske få en kontra. Men jeg retter af ham. Så får han måske en kontra her. Og det bliver rettet væk. Her får vi måske en kontra. Men den bliver taklet godt. Og ja. Meget dramatisk kamp. Bam. Og her mister vi bolden, men generober den, og mister den, og generober den, og mister den. Og generober den. Og mister generoberen, og taber den. Ja, så gider jeg faktisk ikke filme med. Og her dribler han ned ad siden. Og ruller hele forsvaret med Lennart. Lægger han ind over. Et hovedsted. Den har Miralles helt styr på. Her kommer Hernandez, som ikke kunne komme helt igennem. Og her prøver han op den, men det kan han ikke. Her lægger han ind over. Og ja. Vi spiller bolden væk. Vi kan måske få en kontra. Og Ramos kommer her og pæstyret. Lægger den ind over til han er Touré, som ikke kommer ordentligt i bolden. Og der var Touré tæt på at rulle helt over det. Her kommer Edu, og han brænder. Her kommer han igen. Godt opfanget det der.
Jeg ved bare ikke lige, hvad de skulle der for noget. Og herinde kampen 2-2. Okay, resultatet med det hold, vi har. Ja. Og jeg skal lige huske at sige, at hver gang vi spiller en kamp, så får man en gratis pakke med 1 spiller i, så den vil vi nå åbne nu. Og ja, se hvad vi får. Jeg håber, vi får en pace. En med pace i hvert fald. Taylor. Okay. I hvert fald ikke noget pace i ham. Nej, men han kan bruges i det centrale forsvar. Og nu har jeg så fået lavet en ny holdopstilling. 71 Holland og 76 vurdering. Ja. 4-4-2 opstilling. 4-4-2 lige ud. Nej, Neymar. Og her er det hold, vi skal møde. Neymar. Julius Caesar, og så har Neymar på venstre kanten. Og Maxwell, det bliver vist en svær kamp. Og her kommer vi fremad med Mirallas. Vi får en kast. Her kommer Ramos. Puh, ja, går tæt på hans rykket. Her kommer Edu. Susi. Her kommer han i chance med Gurain, tror jeg han hedder. Her ligger han et indlæg. Det bliver ikke rigtig til noget. Ja. Her får han en god stikning ned mod Valdivia, tror jeg det er. Og det er lidt træls, han har Neymar, han kunne vi godt tænke os. Her kommer Hernandez næsten igennem. Her kommer han i chance. Sosa nede af kanten. Det bliver farligt. Det gør et indlæg. Det er et godt målmandsspil. Edu prøver, og her får han så frispark. Der kunne vi lige have haft Ronaldo. Grind. Det er god målmandsspil. Det er et godt målmandsspil. Et godt målmandsspil. Hernandez kommer fremad. Stikker den Edu. Ikke verdens hurtigste. Ikke pacemaskine i hvert fald. Julius Caesar. Det er godt nok farligt opspil, men han kom den der igennem. Og stikningen ned mod Di Santo. Ind over Neymar. Det er Grind. Der er ingenting at gøre. Han kommer alt for tæt på forsvaret. Og så kan det ikke. Så kan man ikke gøre noget. Her kører vi fremad og mister bolden. Her får han lige scoret. Undskyld, jeg ikke lige fik filmet, men jeg troede ikke lige, det blev til noget. Og måske be. Fuck, mand. Det er se Neymar, der lige afleverer den tilbage. Her kommer han næsten til chance. Her kommer Touré. Forsøger en stikning mod Ramos. Han får den, Ramos. Man går den ind over, og 2-2. Hernandez scorer på hovedstød. Her får han et indlæg til Di Santo, men det blev ikke til noget. Og tak fordi I så med i episoden. Husk 5 subscribe, og så kommer der en, jeg kan fandme huske, hvad det hedder, men ja. Tak fordi I så med, og skriv i kommentarerne, hvis I gør noget forkert, så ses i næste video. Hej! Her kommer Touré ret godt op ad kanten. Han har styrke.
Her kommer han fra med kanten med Neymar. Det er godt taklet, men han får indkast. Neymar laver skills. Det kan man ikke lide, når Neymar han skruer ind på feltkanten. Mirallas. Hvordan kan en dommer slå det? Touré på frispark. Ja, der skal i hvert fald et gult kort til. Prøv lige at se der. Han er i gang med kontra og bliver væltet. Først Lenny og Taylor spiller lidt sammenspil, og Susi mister den Neymar. Her får Ramos en god stikning. Næsten. Her ligger Mirallas et indlæg. Her kommer han ned og får lagt et indlæg. Der kommer næsten en stikning til Ramos. Her kommer han frem med Sosa. Det bliver ikke til noget. Touré mister bolden. Han har ikke lige vist sit store endnu. Vi håber, det kommer til at ske. Her får han hjørnespark. Og får ikke scoret. Hvad bliver det til? Den bliver rettet væk. Han får den igen. Her kommer Touré fremad. Han mister bolden. Her kommer Ramos fremad. Han bliver snydt. Her kommer Di Santo og scorer 3-2. Det er en lækker aflevering. Touré. Neymar. Det er godt læst, nej. Di Santo. Så er kampen afgjort. Du har hængt det der badetøj op. Ja. Ja, når jeg kommer ind, så er det ikke hængt op.